Det, man kan gøre. Det er bare en mulighed. Ja, du tager ned på hendes arbejdsplads og kigger. What? På hende! Fra en afstand af. Måske gå lidt tæt på, faktisk. Måske gå lidt tæt på, så du lige kan se, hvad du har brug for. Du kan ikke stalke hende. Okay, ved du hvad du gør så i stedet for? Habibi, ved du gør? Jeg har ideen til dig. Volt Delivery. Bestil mad til hende. Nej, du arbejder som Volt. Du melder dig ind til Volt. Arbejder for Volt. Hopper på din fucking cykel, bror. Og ved du, så du gør? Så cykler du på hendes arbejdsplads. Guess who's back again. The boys are back in town. Boys are back in town. We back and we better. We're blacker than ever. Mine damer og herrer, Gråzonen tilbage. Fortæl dem. På dit radio, på dine streamingtjenester, og på, ved ikke på, i dit hjerte forhåbentlig. Og det håber jeg også bare, at vi altid har været. So deep. Det er dejligt at være tilbage for en god sommer. Jeg håber, I har haft en fucking god sommer. Ja. Ahmed C. Andersen. Er det ikke, den hedder? H.C. Andersen. Ahmed C. Andersen. Det kan vi godt sige i dag. I have no idea what you're talking about. Men vi har været på ferie. Og ikke engang vi har ikke været ude at rejse. Vi har bare været på ferie på en life. Enjoying life. Vi har avanceret. Det har vi i hvert fald. Det må man sige. Du har været aktiv, Ahmed. Det har du også. Jamen, det har jeg også elsket. Men du fortæller først. Nej, skal du fortælle? Ja. Vi har været ude i det ganske danske land. Det har vi. Blandt andet på Smuk Festival. Jeg skulle lave noget line-up live, det her talkshow, vi har. Fremragende. I en barbershop, tusind tak. Vi havde unge Jens Johnson, Nafisa Fido og Håb med på scenen der. Ved Udsigt-scenen hedder den. Udsigten. Ja. Og kæmpe fornøjelse. Det må man sige, det var en fornøjelse at være publikum, Ahmed. Det var et stærkt program, jeg leverede den så stærkt. Og ikke mindst, Ahmed, på her mig, jeg rammer lige min TV2 Play. Og hvad ser jeg så? Jeg ser dit ansigt. Prøv, jeg ser dit smukke ansigt. Okay. Nå, hvad gør det der? Jeg er glad for, at jeg kan vide, så du kan se, hvor jeg rød med der. Men det er fucking godt. Det er rigtigt. Line-up, som er det her talkshow, vi har lavet med X og TV2, det er kommet på TV2 Play. Yes. Som jeg må ærligt sige, du ved, det er kæmpestort. Det skal jeg i hvert fald love dig for. Og I kan se det gratis faktisk på TV2 Play. Man behøver sikkert have et abonnement, der udover, man stadig kan se det på YouTube. Alle 20 afsnit er inde med alle 20 gæster. Og kæmpe stor fornøjelse med at sige, det er en kæmpe drengdrøm. Jeg klippede en lille tår, der fik jeg at vide. Og du ved, det minder om fra dengang min mor hun fortalte mig for første gang, da jeg var 3 år, så stod og kiggede på tv. Og hun var altid chok, for jeg var så meget ADHD og løb overalt og så videre. Men hvis der er noget, der får mig ro, så var det der. Jeg sagde til hende dengang, fortæller hun mig, at mor, det der sker en dag. Jeg skal ind i den der fucking kasse der. Så det er dejligt at komme den. Ja. Og det er den eneste fucking kasse, I kan ligge og se. Og jeg kan bare forestille mig, du ved, når man har været lille, og så har man siddet og kigget på det der skide tv, og så tænkt, der er en kasse, der er nogle mennesker, der lever derinde. Ja. Og det er dejligt at være derinde, og du ved, apropos, vejret er fantastisk. Så er det godt være, at vores unge mennesker, der kun har kendt til fladskærms-tv, de kender ikke de der gamle nogen. Kan du huske der i folkeskolen, hvor de rullede den der tv ud til os? Helt færdig med en fucking VHS. But what times. What a time to be alive. Og så skulle vi se det der Muzzy. Big Muzzy. Jeg flækker af grin. Mit navn er Ahmed Omar. Mit navn det er Hassan Haji. Ahmed Omar. Hassan Haji. Hvis jeg også skulle have det på somalisk, trods der er arabisk. Og Gråzonen er jo det sted, hvor vi forhåbentlig kan give jer nogle grin. Ja. Hvor vi forhåbentlig kan give jer et indblik ind til nogle forskellige fucking verdener. Men i virkeligheden, blanding af 2 verdener. Og ikke så meget kigge på hver verden. Fordi det er sådan, vi lever vores fucking liv. Vi kigger på tabuerne, vi kigger på nuancerne. Er det seriøst? Er det useriøst? Spørg dig selv. Det spørger vi os selv. Og i dag, hvad skal vi spørge om, Ahmed? Vi har tænkt os at komme lidt ind på det, der kommer til at ske de næste stykke tid. Der har været en hot girl sommer. Der har lige været en hot girl sommer. And we're done with the hot girl sommer. Vi er færdige. Så vi kommer til tiden, hvor I cuffing season is on the schedule. Yeah. Ej, jeg elsker det. Hvad gør du? Det er koncepter der. De der koncepter, det er sådan, der er nogle kvinder, kloge kvinder, der har siddet og tænkt, ved du hvad, 2024, når vi rammer den, så skal vi have en hot girl summer season, for det passer navnet sommer, og så skal der være en cuffing season. Så som det er forud planlagt. Ja. Og det er jo som, hvor det er. Og men inden vi kommer derhen, inden vi går derind, inden vi hopper ind i den der grotte der, så skal jeg fortælle noget om, der sker. Jeg skal faktisk fortælle dig noget inden. Okay, kom. Wow. I love it. Vi skal også give den op til dig. Nå ja. Du har været med i en kortfilm, optaget en kortfilm, som ikke kom ud endnu. Ja, ikke endnu. Den kommer ud til januar. Men glæd jer fucking meget. Jeg har været lidt på sættet og set med der, og jeg vil bare sige,
Og det har alle også sagt, der har været på det sæt. Alle er blevet positivt overrasket, fordi der er ingen af os, der vidste, at du har en kæmpe skuespiller gennem dit hejse. Nej, det var der ingen, der troede. Det vidste jeg heller ikke selv. Nej. Det var meget chokerende at se det selv, ikke? Da man sidder i en seng og skal prøve at græde. Meget interessant, det må jeg sige. Jeg var ikke særlig god til det, vil jeg også sige, men jeg fandt en teknik, som ingen andre mennesker kan. Okay, vil du vide, hvad det er? Ja. Åbn øjet, sådan her, og så prik dig selv i øjet. Bang! Psykopat. Jeg svær på det tårligt. Hey, og det er det der giver priser for nogen steder hen. Er det fucking hvor meget vil du det egentlig? Hvis det du bliver praktisk selv i øjet, vil du det så overhovedet? Nej, sgu da. Nej, vel? Du er kommet for at fucking danse. Præcis. Og jeg danser ikke. Og vi er ikke kommet for at være på badeferie her. Hell no. No, hell no. Vi er kommet for at spille spillet. Præcis, bro. Ved du, hvor mange gange jeg fik knæ i nosserne? Det er ikke for sjovt, bro. Det er Wow. Ved du, hvor mange lussinger jeg har fået? Wow. Ved du, hvor mange knytlæsner jeg har fået? Jamen, du fortalte mig godt, Jeg fik tæsk. der var en hel dag, hvor du var dedikeret til, at du skulle få tæsk. Jeg var der. Du havde været body Jeg armor havde på. body armor på indenunder, bror, mand. Og jeg fik stadigvæk tæsk. Blå mærker over det hele. Så jeg håber, at den her film, den bliver også kaværdig. For jeg har offret min krop. Forstår du? Ja. Som den lille luder, du er. Yes. Og det er faktisk godt, du nåede at sige det. For ved du hvad? Apropos den lille luder, okay? Apropos dem. Ja. Hvor man her ikke også. Jeg er i København. Jeg ved ikke, om du har hørt det her før. På vej herhen, Ahmed, så sker der. Så sidder I toget. Der sker altid et eller andet spøjst her og der i en togtur. Det kan altid ske. Det er en normale kvinde, der begynder at råbe, fordi hun får en bøde, hun ikke regner med. Det jeg så får lov til at se i dag, det er noget af det klammeste, jeg har set længe, hvor en 51-årig kvinde, og hvorfor siger 51? Hun ligner 51 år. Hun havde brillerne, hun havde kort hår. Ja. Så du ved, hvad jeg mener. Jamen, jeg er med dig. Begynder at pille sig selv i næsen. Ej. Ja. Den der. Nej, og hun gør det stille og roligt, så man kan godt mærke, at der er en ordentlig krabat, der skal hives ud. Og så kan jeg se, holder øje med det, for mig er det jo tv, ikke? Og så ser jeg lige pludselig, wow, hun har fået den ud. Jeg kan se den næsten. Og så kigger jeg på en Walter, hvad gør du? Elskede, hvor skal du hen med den der? Og så er det bare direkte stille og roligt ind i munden. Nej. Og så kan man lige se, hun lige... Altså, jeg kunne høre det. Nej. Forstår du? Nej. Jo, fucking virkelig ulækkert. Og hun kigger rundt, selvfølgelig kører den rundt omkring. Jeg tænker bare, nasty. Spørgsmålet er her, Ahmed. Hvor skal den finger hen? Hvor skal den? Jeg holder øje med den, bro. Ja, selvfølgelig. CIA, surveillance. Jeg holder øje hvert sted, hun har rørt. Jeg tænker, jeg skal ikke røre det. Ja. Jeg sidder og skriver en mental sticky note, hun har rørt den. Der, hun har rørt der, hun har rørt der. Ja, det er det. Der. Jeg følger med ud på toilettet. Hvor skal jeg være rørt henne på toilettet? Har hun rørt håndvasken? Jeg skal ikke røre håndvasken. Og jeg hopper ikke hele vejen, men forstår mig ret. Ja, det forstår jeg også godt. Damn. Vi rammer snart 1. september, elskede. Og hvad betyder det? Jamen, det betyder, uni, de starter nu, okay? Der er masser af nye mennesker, der flytter til de store byer. Folk har allerede startet gymnasiet her de sidste par uger. Ja, der er også nogle gymnasieelever, der også har været i gang i et stykke tid, men det her det er den nye åbne sæson, okay? Og efter en sommerferie, eller kommer tilbage, eller tanet, forstår du? Folk er tanet, folk ser godt ud, der er aktivitet på. Også fordi det bliver snart koldt, æsket, så derfor så handler det om at fange en. Det handler simpelthen, for kvinderne, det handler om at få hugget krogen på. Kun kvinder. Kvinder er bedre til det. Også drengen her, vi har lidt den der jeg vil sige, det er 100% begge. Okay, nu spørger jeg dig noget, og nu spørger jeg dig seriøst. Hvor mange gange har Shababs været sådan, okay, ved du hvad? Der er cuffing season, hvem skal jeg fange? Jeg skal fange hende her, eller ham der, eller hende der. Jeg tror ikke, mænd omtaler det på samme måde. Jeg tror, det er ikke ganske sikkert. Ved du hvorfor? Jeg ved det her. Det er fordi, du er det der. Jeg har det der. Du er hver vinter eller periode, så skal du lige finde ud af, okay, ja. Jeg skal lige... Lad nogle fæser her der. Jeg skal have det godt. Jeg skal have det... Jamen, prøv at præcis sagt, men vi mennesker, vi er ikke lavet til at være ensomme. Det er nummer 1. Nummer 2. Det her, det er det perfekte tidspunkt, dog, til at finde folk. Også fordi, på så her, hvad? Det har det rigtige temperatur. Det er ikke varmt, men nu er det dates, late nights, coffee dates, gå ved søerne, eller ved åen. Det var sådan nogle der ting der. Må jeg lige fortælle dig en ting? Kom. Med coffee dates. Ja. Jeg har aldrig været på en. Nej, mener du det? Ja. Overraskende. For du er et intellektuelt menneske, forstå mig ret. Ikke fordi det kun er intellektuelle mennesker, der gør det, men forstå mig ret. Altså bare i forhold til at snakke. Nej, men det er fordi... Du kan ikke jeg ved ikke, sådan ubevidst, så tror jeg bare, at jeg associerer det med sådan... Det er ligesom, jeg kan godt tage tit kaffe, men det er møder med folk. Det er, ja. De er venskabelige, ikke? Nej. Det er i forhold til forretning. Relationer, forhold, netværk. Det er faktisk sjældent, jeg er også bare med venner. Jeg bruger det meget professionelt. Ja. Interessant, fordi den del vidste jeg jo godt, faktisk. Ja. Derfor har jeg bare antaget, at du har været coffee date guy. Jeg er meget åben for det. Så okay. Prøv at sælge mig. Så hvad kan man få ud af sådan en coffee? Jamen prøv at se her. Det gode ved en coffee date, det er ikke ret forholdsvis uforpligtende. Forstår du, hvad jeg mener? Det er en rigtig god date, man kan bruge til at finde ud af, kan jeg godt lide dig? Kan jeg bruge mere tid sammen med dig? Den kan vare en time til 1,5. Det igen, du ved, du kan bare gå hjem efterfølgende. Der er jo ikke, fordi du skal skrive, eller... Det er meget, ja, den er det. Og så er den rigtig god til lige at finde ud af, har vi noget kemi?
Fordi hvis jeg finder ud af, at vi har kemi, så vil jeg meget gerne tage dig med på restaurant, eller et eller andet større date, ikke? Hvor der har mere betydning og mere forpligtelse. Nej, så det vil jeg gå ind på. Okay. Glem de der fucking restaurantstays. Du er med mindre, du har set ind i en længere periode, du er i forhold med en, sådan noget andet. Okay. Men de der first dates der, drop det. Og tage ud og spise? Ja, jeg har været fanget dem der. Fordi, først og fremmest, det kan være super akavet. Der er rigtig mange kvinder, de kan ikke lide at spise for en mænd. De kender så godt. Okay, god point. Den der vil give dig, den væk, men ellers er jeg meget uforstående stadigvæk, men den der giver dig. Det er pressenergi. Yes. Derudover, det er meget opsat. Ja. Og det er meget, hvad skal man sige, en unaturlig situation. Ja. Det er meget sjældent, at du nogensinde skal ud og spise med folk, du aldrig har mødt før. Ej, men det er også det. Det er derfor, du har været på coffee daten, og så tager du med hende ud og spise. Det er det, coffee daten er der for. Okay. Det er det. Vi kan godt lige komme tilbage til det, men jeg vil bare lige snakke til alle dem, der tager ud og spise det første. Og der er mange, du ved, vi er blevet fået en idé fra Hollywood og alle mulige andre steder. Drop det. Absolut. Det er selvfølgelig ikke værre end den største bummer, du kan lave, som er at tage en ud på en biograf, første gang du skal ud og date. Eller først på date. Ja, det er god. Den er god. Den er elendig. Den er ikke at snakke sammen. Præcis. Det er fucking mærkeligt. Håbløst. Hvad laver du? Ja. Og ved du hvad, med middag og restaurant, ved du hvad, en ting, jeg har tænkt også bare på første date, ikke også, ikke? Bror, bare spar dine penge. Det er unødvendigt. Bare tænk på det. Ja. Nej, men det ved jeg ikke. Det er første gang, du møder hende. Hvad nu, hvis du ikke kan lide at snakke med hende? Wow, skal ved du hvad? Ved du hvad? Hvad så? Der har du en pointe. Ja. Hvorfor skal du... jeg har sådan en situation før, og brugt sådan langt over 1000 kroner, hvor jeg sådan... Exactly. I didn't like this person. She was rude. Hvis man er rude, hvordan kan man være... Okay, guys eller damer, hvis man er rude... Ikke over for mig. Nej. Hun failede testen. Ved du, hun gjorde, bro? Tjener, eller? Klips efter tjener. Wow. Knipset endda. Det er vanvittigt, det der. Fuldstændig vanvittigt. Men lad os tilbage til det der med coffee season. Fordi det er igen noget, jeg aldrig sådan rigtig har indøvet. Du ved, faktisk i virkeligheden, når det begynder at blive koldt og alt muligt. Ved du, hvad jeg bliver? Jeg bliver mester. Leave me the fuck alone. Ja, men det er nemlig derfor jo. Nu har du en, du kan leave the fuck alone sammen med. Ja? Ja, forstår du? Elsker bare lige tilbage igen, fordi jeg er stadig i chok. Du har ikke været på en kaffedate. Nej, du kan jo godt lide kaffe. Hvorfor tror du det? Du drikker kaffe sort. Det er sådan, jeg vurderer det på. Altså. Brother, altså, det handler om effektivitet. Det handler om du ved, noget praktisk. Jeg skal holde mig vågen. I'm a tired man. Så du mener, mælken i fortynder mængden af... Det er ikke effektivt. Så du føler, jeg skal have 85 mg koffein, og ikke 75? Forstår du ret? Bro, jeg er ham der typen, der kigger bag energidriks, og ser, hvor mange milligram per 100 gram, 100 milliliter, der er på koffein. Ja. Okay. Jeg kan ikke lide energidrikke, jeg kan ikke lide kaffe, men ved du, hvad jeg godt kan lide? Espresso. Energi. What? Nå, espresso. Jamen, der er mest i. Nej, men det er for meget. Okay. Jeg skal have kaffe, ligesom jeg er. Stor og sort. Jamen, og det, ved du hvad, du er sort og meget flot og sort. Men igen, her. Undskyldningerne væk. Jeg forstår stadig, at du ikke har været på en kaffe. Det er jo perfekt jo for dig. Elsker, det passer jo til dig. Nå, men det er jo ikke praktisk. Jeg har ikke brug for energien der. Så gør det klokken 11 på en formiddag. Det er også det gode ved en kaffe. Klokken vent. Du kan, vent. Yes. Hvad mener du? Se, det bror man, det der elsker godt ved kaffedates. Du kan vælge så brede forskellige tidspunkter. Hvorfor fanden? Bror, jeg kan godt fortælle dig. Det er ikke peaking hours. Hvis jeg snakker med nogen klokken 11 og får man efterdagen, og det ikke har noget med arbejde at gøre, så skal du gå væk. Heller ikke på en søndag eller lørdag. Jeg kommer aldrig til at date hende igen. Lørdag og søndag. Hvad? Det er endnu værre. På min weekend. Klokken 11? Ja, jeg tror lige nu, kender du det der hvem og hvem? Ikke det der spil, hvor man fjerner? Er det en barnedåb? Kender du det der, hvor man fjerner ansigter? Du har fjernet en masse ansigter. Ja. Det er en dealbreaker. Hvis der er nogen, der spørger mig om et kaffedate, og det gælder både venner og på sociale dates, I'm not gonna do that. Okay, jamen hvad nu hvis du er ude sammen med X, ikke? Og hun siger, skal vi ud have noget brunch? Det er ikke en gråzone, hvordan du lige udtaler det der. Det er ikke en gråzone. Folk siger sådan der. Brunch? Ja, brunch. Hvad mener du brunch? Jeg ved det heller ikke, det hedder brunch. I know, I'm not retarded. Brunch. Snakker vi om, hvordan man siger det i IKAST, Hassan? Det er ikke IKAST, nej. Det her det er mere en københavner-ting. Det er også dem, der siger BMO. Jeg kommer aldrig til ikke at lave sjov med dem på den der. Men nej, hey, bare. Kaffedates vil for dig være det bedste. Okay, fint nok, men klokken 1, du kan vælge så mange forskellige tidspunkter. Du gør det klokken 1, du gør det klokken 3, du gør det klokken 18, og så får du vettet den. Du får vettet. Det er en god måde at vette. Det er en screening-proces. Sygt. Ja.
Okay, hør. Lad os prøve at snakke om noget, jeg har tænkt over. Ja, kom. Hvad så, hvis man er bange for ikke at være succesfuld med sin coughing season? Hvordan kan man sikre og gøre, at det bliver succesfuld coughing season? Fordi hot girl sommer er nemt nok. Det er jo bare at tage ud til festivaler ud og bare møde nogen. Bum. Coughing season er noget andet jo. Coughing season er jo lidt dybere. Det er lidt mere seriøst. Det er meget mere seriøst, og der er det bedste faktisk råd, jeg kan give. Det er, jeg skulle til at sige, tage the big boy pants off, men man skal tage dem på. Og så være aktiv. Spørg pigerne. Face to face. Jeg tror, der er rigtig mange kvinder, der står der og går derude, og vil føle, det vil være så fedt, og nærmest vil føle, at deres ben bliver slået væk under sig, hvis en fyr tør hen direkte, og så sige til hende, hey, ved du hvad? Ja. Jeg har lagt mærke til dig. Og det skal man gøre. Ja. Og du ved, det er noget, jeg godt kunne gøre før i tiden. Og jeg er sikker på, at dig og mig, vi vil have det så sjovt. Så tænker jeg, fredag kl. 11, kaffedate. Okay. Hvad siger du til det? Boom. Ved du hvad, Louise? Ej, det ved jeg. Ja, altså, hvad er dit nummer? Ja, præcis. Instagram, bankfærdig. Okay, du er god til det der. Ja, jamen, det handler om big boys pants. Hvad så med dem, der ikke er lige så udadgående som os? Ja, men ChatGPT. Jeg flækker fucking. Hvad mener du? I don't know, find en AI, der kan hjælpe dig med det. Bro, der er mange AI's. Hvordan skal AI'en kan jo ikke hjælpe dig med, at du virkelig skal approach hende. Jamen, det kan ChatGPT ikke hjælpe dig med. Jamen, så skriver du bare, hvad kan jeg skrive til piger? Jeg mener ikke. Ja, okay, men lad os lige holde os til, hvad vi snakker om. Det er det med approach. Approach dem, om man ikke har den. Big boy pass. Jeg har ikke så meget at sige, fordi ved du hvad, det handler bare om at gøre det. Jeg tror, der er rigtig mange, der finder ud af det, og lærer ting, efter de har gjort. Og det vil jeg give dig ret i, fordi det handler rigtig meget om, at det er ikke noget, nogen tror jeg synes er nemt. Nej. Og det handler om at komme ud af sin comfort zone, og så det eneste, man kan sige er, når du har gjort det, lige meget hvad du har fået af svar, ja. Det kommer ikke til at føle sig galt, som du troede, det var. Overhovedet ikke. Nummer 2 er, succesraten er kæmpestor. Exactly. Fordi først og fremmest, du har vist så meget selvtillid. Der er sjældent, det sker. Jeg har aldrig oplevet. Girl, tell them. Girl, tell them. Okay? Og ved du hvad? Hvis den ikke virker, ved du hvad hendes veninder, der kigger på, ved du, de har tænkt, wow, han har selvtillid. Han er sej. Måske har jeg lyst til at tage på coffee date med ham. Se, man spreder energien. Ja. Så bare gå efter det. Coughing season. Men her, bare lige at holde den færdig igen. Der har været rygter omkring det der med, at kaffe-dates er whack. Ja? Ja. Hvorfor? Grunden til folk, de siger, at det her bølge, der kommer lidt fra udlandet, lidt fra UK, lidt fra USA. Ja, of course. Hvor det er sådan lidt, at man er en taber, hvis man tager en pige med ud på en coffee-date. Så må hun ikke, og så kommer argumentationen her. Det er sådan en kæmpe amerikansk ting. Er jeg ikke mere værd end en kaffe? Det der er åbenbart med, at du skal mindst bruge $200-400 på en date. Ja, men undskyld mig, men hvad har hun tænkt sig at betale mig? Der er helt seriøst spørgsmål. Jeg bruger $400 på det. Okay, khalas, men jeg skal også have $400. $400 er vanvittigt. Hvad er det overhovedet? Altså at kræve $400, det er jo hvad? Tysk, det er over 2.000. Det er over 2.000. Det er sikkert 1.500 kroner. Undskyld, 2.500. Det er jo fuldstændig vanvittigt. På en date? Nej, det er absurd. Nej, det må også være noget virkelighedsrealistisk. Altså, der må der være noget realitetssans her med nogen. Jamen, jeg er helt med dig. Det er en ting, fordi jeg tror, jeg har hørt nogle kvinder snakke om det, og så sige, jeg er the price. Det er det, jeg kommer med. Jeg ser sådan ud, og så videre. Ja. Og det er der måske nogle mænd, der kan leve med at tænke, og det er der måske nogle kvinder, der synes også, det er en fin ting. Yes. Det skal jeg ikke gøre mig for klog på. Men noget, der så det får mig til at tænke over, det er, at hvad så med situationen, som jeg tror, mange frygter, hvis du har fundet en på en dating-app? Ja. Ser hun, eller han, eller den sådan her ud i virkeligheden? Ja. Her. Vi snakker om fænomenet. Catfishing, hả? Ja. Ja, jamen som en person, der har måske blevet halvcatfished en gang, eller 2 eller 3, jeg gider ikke gøre mere. Uden at fortælle historier, og det kan jeg glæde til, at vi genfortæller en gang, eller gå tilbage til det gamle afsnit. Altså, du er blevet catfished af mig. Fantastisk tid. Smukt, ikke? Jeg flækker grin. Også en anden en, faktisk. Også helt unrelated til dig. Jeg havde den her historie med Jødeborg, hvor jeg lige havde 20 timer derinde, jeg skulle flyve videre. Jeg kan godt huske det. Hvor jeg mødte en, hvor det var et andet menneske. Og jeg siger det ikke i forhold til, at personen så meget dårligt ud. Altså, det var ikke det samme menneske. Præcis, nej. Hun har bogstaveligt taget nogle andre menneskers billeder. Ja. Det var den der ægte catfish. Ja. Men det behøves, det er ikke nødvendigvis det, vi snakker om. Det er, hvor folk fik deres identitet. Nej. Vi snakker om bare folk, der ikke ser helt anderledes. Hvordan skal man undgå det? Yes, og ved du hvad, Ahmed, jeg er glad for, at du spørger, for du snakker med eksperten herinde, okay? Det håber jeg i hvert fald, jeg er blevet, ellers så har jeg fucking gjort noget forkert. Det handler om, det er kig på billederne. Vinklen på billederne.
ser man kun ansigtet. Ja. Ser man kun ansigtet. Hvis det er, og det er for i forhold til kvinder. Mm-hmm. Hvis en kvindes billede er helt close-up, og det er det eneste, så... Ja. Jeg tror, man vil kalde det for en 50-50, jeg har. Det er en sådan 50-50. Ja. Så er der noget Undersøges omkring hendes krop, hun ikke vil vise. Ja. Og du ved, det er ikke fordi, at jeg skal sidde og handle om krop og sådan noget. Ved du hvad? Lad mig lige... Scratch den tilbage igen. Lad mig lige være helt ærlig. Selvfølgelig betyder udsende noget. Så hvis der er nogen, der går op i ens krop, ligesom nogle kvinder vil have, mænd er bygget på en vis måde og træner på en vis måde. Det er det samme med mænd. Hvis hun viser helt close-up billeder af ens ansigt, så er hun højst sandsynligt en catfish. Og grund til, at vi ikke tager det fra mændenes side af, det er jo fordi, eller hvordan vi skal spotte, om en mand er catfish på dating apps, det er fordi, vi er ikke derovre. Vi ser kun kvinder på vores dating apps. Præcis. Ja. Det, man kan gøre, det er bare en mulighed. Ja, du tager ned på hendes arbejdsplads og kigger. What? På hende! Fra en afstand af. Måske gå lidt tæt på, faktisk. Måske gå lidt tæt på, så du lige kan se, hvad du har brug for. Du kan ikke stalke hende. Okay, ved du hvad du gør så i stedet for, Habibi? Ved du gør? Jeg har ideen til dig. Volt Delivery. Bestil mad til hende. Nej, du arbejder som Volt. Du melder dig ind til Volt. Arbejder for Volt. Kommer på din fucking cykel, bror. Og ved du, så du gør? Så cykler du ned på hendes arbejdsplads. Nej. Og så møder du hende, og så siger du, hej, er det her til dig? Og så siger hun selvfølgelig, nej. Og så siger du, ej, ærgerligt, det var en forkert bestilling. Og så siger hendes navn. Så er du sikker på det hende? Nej. Jo, du skal jo vide det jo. Hvad fuck er pointen så? Nej, du går hen, og så siger du, undskyld, at du... Jamen, så er vi jo enige. Rosa Højlund. Jamen, så er du enig. Og så siger hun, nej, mit navn er ikke Rosa Højlund. Nå, undskyld, det må have været forkert, men så har du allerede kommet. Mission fuldført, Habibi. Du har kigget på hendes krop, jo. Okay, sindssygt. Yes. Nej, undskyld. De fucking psykopat. Din Joe for you. Hvis jeg skulle være Joe for you, bror, men så havde jeg hacket hendes sundhed.dk, og så fundet ud af, hvor meget hun vejede, det hele blodprøve, alt sådan noget. Det havde været syg hovedet. That's Joe fra for you. That's crazy. I'm telling you. Du er sindssyg. I'm just saying. At du overhovedet har den der idé, mand. Der er forskellige niveauer, bror, mand. Ja. Hvad kan man ellers gøre som normale mennesker, og ikke stalker? Og ikke ved i fængsel? Jamen, der er ikke særlig meget normale mennesker, men det er en kategori, jeg lever i. Nej, og det er derfor, vi elsker dig. Men hvad kan man ellers gøre for at undgå at blive catfish? Jamen, på så den her, den er lidt risky, fordi men jeg har brugt jeg elsker, at du siger, den her er risky, men den anden var meget home safe. Sandsynligheden for, at du bliver bustet er lille for de andre. Nå. Altså, hvis du så bliver bustet, så har du et problem. Det er et kæmpe problem, forstår du? Her, altså, hvis du kan skrive til nogen i hendes omgangskreds, I har fælles venner med. Det var sådan og hvad vil du skrive om? Kan du huske vores fælles veninde, Christine? Ja, Christine, jamen, jeg stødte lige ind i hende, ikke også, ikke? Ej, kæft, hun ser godt ud. Ej, hvor har hun tabt sig. Og så kommer veninden, ja, det er rigtigt, hun har tabt sig 26 kilo, eller hvad fuck det nu skulle være, eller hun har fået lavere bryster, eller hun har fået nye øjenbryn, eller fælles, whatever the fuck det nu skulle være. Og du tror bare, hvad for... Selvfølgelig er det. Gossip Girls. Yeah. Lad os holde os se, at det her, det var Hassans guide, for ikke at blive catfished. Og mine damer og herrer, det er også fair, at du er så ekstrem og voldsom. Når man har en historik som dig, med at blive catfished, så er det, hvad det er. Jeg synes, det er fair. Ja, det synes jeg selvfølgelig. Vi har også nogle historier med, omkring alt. Nu snakker vi om coffee season, nu snakker vi om catfish. Vi vil også bare gerne snakke om, når det bliver lidt for voldsomt, eller går galt, når du så endelig finder en. Okay. Ja, du gør med coffee. Når du finder den forkerte i coffee season. Yes. Vi har nogle forskellige steder. Jeg vil gerne lige starte med... jeg har en ven, en rigtig god ven, som er... han har fundet en kvinde, han er blevet glad for. Han vil gerne settle down, og så videre. Ja, fedt. Og derfor vil han gerne sørge for, at alt er, som det skal være, i forhold til at gøre sig klar til det. Så han har haft en vild fortid. Ja. Været ude at score en masse, været ude at stakke en masse, været sammen med en masse damer. Jeg skal love den at stakke. Ja. Og han skal tjekkes. Han skal tjekke for 6 sygdomme og så videre. Så han tager til, hvor tager man hen der? Tager man til lægen? Eller til klinik? Du tager begge dele, men først tager du kontakt til din læge, som så henviser dig videre til en klinik. Ja. Så er han så taget derhen, og klar til at gøre det og så videre, og så bliver han så kaldt op. Så kommer han derhen, og så siger personen, hej, min vens navn, siger så. Lad os kalde vennen Uffe. Ja. Hej Uffe. Han kigger op, så er det en, han har gået i folkeskoleklasse med. Nej. Jo. Så lad os kalde hende Stephanie. Så siger hun, ja, hej. Og hun åbenbart, hun går direkte til den. Jamen, du tager bare din bukser af. Wow. Ikke noget med, hej. Nej. Men det kommer. Hun tager bukserne af, og det her, det er den helt gode. Han skal tjekkes med en vatpind op i penis.
allerede en forfærdelig oplevelse. Det er hende, der skal gøre det. Hun tager den frem, er i gang med at gøre det. Ja. Så siger hun, hvad så, går det godt? Så var der en, der puler. Går det godt? Ved du, hvad jeg bare vil sige? Jeg havde sagt abort mission. Selvfølgelig. Lige så snart jeg ser hendes ansigt. Det her skal jeg ikke være en del af. Jeg havde gået. Undskyld, må jeg gerne bede om en mandlig? Ja. Altså. Også fordi jeg er så imponeret over ham. Ja. At han bare gik igennem med det. Og så sagde jeg på et eller andet tidspunkt, han sagde det sjoveste til mig. Ja. Og så sagde jeg, hvordan kunne du holde ud til sidst? Hvad mener du holde ud til sidst? Efter vi går igennem det der, så kender vi hinanden meget godt jo. Altså, nej. Så er der ikke noget, der længere... Lad mig gætte, så skriver han til en dagen efter, eller? Nej. Okay, jamen altså, vi er på vej derhen. Fuck, det havde været sjovt. Det havde været det skørste. Ja, det har også været ærgerligt nu, når han prøver endelig at settle down og så videre. Han sagde lige, han har lært hende bedre at kende. Hvor skal vi hen? Okay, sindssygt. Det værste ved det har været så... Jeg håber, din ven har det godt, og så ved han er rask, men det er jo så værste, så de har fået at vide, by the way, du er HIV-positiv, eller ikke HIV, den er slem. Ja, men, nej, han var alt var godt. Okay, godt. Ja, men det er det med en gonorrhea. Det har været gittigt. Det har været sindssygt. Jeg ringer lige, så er der ham, der ringer, hej Alex, og inden hun starter, kan du huske dengang nede i 9. klasse? By the way, du har HIV. Ja, hej. Og ved du, hvad hun siger? Hun lægger telefonen, men hun lægger ikke ordentligt på. Hvad der kommer til at ske? Hun siger til sine kollegaer, det er godt, jeg knaller med ham. Wow. Ahmed, ærligt snakker jeg også ikke, jeg er i chok. Jeg er i chok. Jeg skal fortælle dig det sjoveste, elskede. Jeg er ude hos en ven. Okay, få noget mad hjemme ved ham. Han har sin nevø med. Nevø er til stede. Knægten er 12-13 år gammel. Jeg ved det ikke. 14 måske max. Han kommer ind og spørger mig, hey, altså, hvad så? Hvordan går det? Og jeg er sådan, ja, det går stille og roligt fint. Alt er godt. Så siger han til mig sådan, får du lov nogle damer? Okay. Så jeg kigger på ham og tænker, hvad ved du om damer? Hvad skal du snakke til mig om damer for? Ja. Og så siger jeg til ham, ja, stille og roligt. Så jeg gider ikke fortælle ham noget. Ærligt snak, jeg gider ikke fortælle ham. Jeg forstår det godt. Så kigger han på mig, siger han til mig, nå, så du har rigtig mange ar? Så siger jeg til ham, man ved aldrig det. Laver du de der backshots til dem? Nej, jeg flækker, jeg griner. Backshots. Men hvor gammel er han? Hvad ved han om backshots? Nummer 1. Jeg er i chok. Jeg vidste ikke, hvad helt backshots er. Jeg tænkte, er det der, hvad jeg tror, det er? Og så går jeg lige en hurtig Google-søgning, TikTok-søgning, så finder hun meget hurtigt ud, hvad det er, og tænker, how does this guy know? Og nummer 2, den måde, han siger det på, accenter på Wallah. Jeg siger det ikke på den måde, jeg siger det. Jeg siger det den måde, han sagde det. Backshots. Det griner. Han var slet ikke efter the coffee season. Det værste er ikke også, ikke? Han er en player, den lille knæk der. Altså, det er godt til ham. Jeg hørte, at han havde vist 2 kærester på en gang, men det er ikke noget, jeg blander mig i, forstår du? I'm just staying. Hvor griner. Jeg tror, at de unge mennesker har det sjovt, elsket. Det tror jeg. Unge mennesker? Ja, altså den er... Hvor gammel er du? 12-13-årige. 14-årige. Jeg tror, det er børn. Børn, de vil gerne... Jeg tror, de selv gerne vil kaldes for unge mennesker. Men i hvert fald... Jeg tror, de har en anden tilgang til tingene. Til dating, til alt det. Jeg tror, de er mere voksne, end vi var. Det tror jeg også. En af mine venner, der også havde en okay tilgang til det. Det var en, jeg kendte, der boede i Aalborg. Jeg vil sige flere informationer for mig. Det vil så være afsløre hans identitet. Det skal jeg ikke. Men han var også på sin coffee season ting. Ja. Og det er så sjovt der. Han er i en situation, hvor han har inviteret en pige med hjem. Han har lavet noget mad til hende, de har spist, de har hygget sig, alt det spiller. Fedt. Sætter sig over på sofaen. Fedt. Næste stage er kommet på, de skal se noget, okay? Han sætter så computeren til, leder efter HDMI-kablet, finder HDMI-kablet, sætter det ind i tv'et. Nej. Tænder for tv'et. Han har ikke tjekket computeren nu. Det kommer bare op på en pornoside. Værste mareridt. Han prøver at lukke det fra. Ja. Han har et kæmpe problem. Musen på hans computer fungerer ikke helt. Han kan ikke ramme det der slukknap. Hun sidder derhen. Han er jo nervøs grin. Ha. Ej, hvor dumt. Ej, det er en virus-ting. Mens han er ved at ødelægge hans mus. Der sker ikke noget. Han kommer til det sted, hvor musen kommer op. Du ved ligesom, når du har streams, der kommer de der vinduer, der skal ligge ned flere gange. Han trykker den en gang, der kommer en ny fan op. Han kan ikke lukke det ned. Bop. Til sidst ender han bare med at hamre computeren ned. Selvfølgelig. Du skal jo ikke starte med. Problemet er jo bare, nu sidder de bare der. Og hun prøver at lade som ingenting. Og så, der går måske et kvarter, ved du, hvad hun siger? Jeg siger,
Jeg har fået en besked. Ja, selvfølgelig har du fået. Der er sket noget med min søster. Nej. Jeg bliver nødt til at gå. Ej, her. Det er ligesom et afsnit af Klovn. Jamen, det er klovn, det her. Også fordi, hvor skal man starte hen? Hvorfor ser han porno? Jamen, forstår man ret. Hvorfor ser du porno lige op til, du skal have en date med hjem? Nej, er du så paranoid? Selvfølgelig. For at undgå det der. Fordi jeg har set klovn, bror. Jeg har set klovn. Jamen, det er det. Ej. Jamen, det er forfærdeligt. Også bare, hør, 2 sek. Du har wanket og det hele. Hvem efterlader porno-siden åben? Hvorfor lukker du det? Det er også seriemorderligt. Det er seriemorderligt. Er vi ikke enige? Så er du fucking... Det er fucking nuts. Du er sindssyg, at du er så iskold. Jamen, det er enig. Vanvittigt. Det er ikke et normalt move, det der. Fuldstændig. Jeg kan så heldigvis sige i dag, at jeg tror, det er over efter, så fandt han sin kæreste. De har været sammen nu 6-7 år. Ja. Fint nok. Ja. Men han skulle lige gemme den der først. Jeg tror faktisk, og jeg mener det her seriøst, det faktisk var meget ubehageligt at lytte til den der historie. Altså forstå mig ret. Fysisk. Ja. Jeg fik det dårligt. Ja. Altså fordi... Men det er character building. Der er få ting, der får dig ned med nakken efter det der. Ærligt snak, hvor jeg vil sige, hvis det var mig, suicide watch. Det mener jeg seriøst. Ja, det forstår jeg også godt. Også bare at kunne undskylde, men jeg skal lige gøre den færdig. Ja, du har... Ja. Ansigtsudtryk, altså øjenkontakten efterfølgende. Jeg vil ikke kunne kigge i øjnene. Jeg ikke vil kunne kigge i øjnene. Også fordi, normalt så er man sådan, jeg vil ønske, jeg var der. Nej. Jeg vil ikke ønske, jeg var her. Nej, tak. Ja, du har så ret. Nej, tak. Fuck, man. Så du ved, vi har givet jer do's and don'ts her i den her coughing season. Tag det med. Ja. Og igen, vi var fucking glade for, at I var tilbage med os her igen. Endnu en gang i Gråzonen. Vi er tilbage igen næste uge. Hvis I vil have mere, og sørge for at være opdateret på, om vi kommer tilbage, følg os på Instagram, subscribe på YouTube, på Spotify, på Podimo, hvor end I lytter. TikTok'en. Ja. Instagrammen. Altså, kom nu. Yes. Altså, vi har ramt en masse ting. Bare fucking følg med. Det er det. Hey, have det godt. Gråzonen over and out.